Yo guys, og velkommen til den her video her. Vi er i gang med en chili video. Ja, I hørte rigtigt, en chili video. Jeg er så lidt langt væk, men sådan er det. Og jeg har chili lige her, som I kan se. Og jeg skærer over på den, og sådan den ikke bliver for stor. Jeg har nok taget sådan den tykkeste af den. Og jeg tror bare, jeg bider af den, og så tør den ud igen. Eller bare have den i munden i noget tid, og så få den ud, indtil jeg sådan kan mærke det sviger eller sådan noget. Så jeg vil helst ikke have så meget ud af det, sådan at jeg skal bide af den og sådan noget, fordi jeg kan ikke rigtig så godt lide chili, så. Men nu skal vi i gang her. Jeg tænker, jeg lige... Okay, jeg filmer. Det vil være dumt, hvis jeg ikke filmede. Og jeg har banan. Jeg har banan. Og jeg har mælk her. Og jeg har vand, som jeg lige tager noget af her. Og vandet, det skulle jeg ned i. I chilien. I skal nok få et view af mig bedre, når jeg skal til at spise den, eller prøve at spise den. Den her, og jeg skal lige have kerner ud. Okay, jeg tager altså lige det stykke her. Sådan der. Det må være fint, det her. Og jeg kan lugte den, eller duften. Nu skal jeg den her hernede i her. Kernerne ude. Jeg tænker, det her det var en nem dag. Okay, der er ikke flere kerner. Jeg tænker, at det her det var en nem dag aften at optage i, fordi jeg lige spiste noget af mine rester fra i går af. Og så har jeg lige spist sådan lidt brød og sådan noget, så jeg sådan skal forberede mig lidt, at jeg ikke får måske noget at spise i aften. Nu må vi se, hvor slemt det er, fordi jeg tager ikke mad eller chilien alt for meget ind og sådan noget, og måske ikke spise den. Nu må vi se, hvordan det går. Det kan være, at jeg lige knækker den over inde i midten, og så tager den ud og får lidt content af det. Men i hvert fald, jeg vil egentlig også bare lige sige tusind tak, fordi I har subscribet til mig, 100 abonnenter. Nu er jeg på 138, var det ikke det, jeg så sidst, tror jeg. Eller 37, jeg tror, det var 138. Og jeg beklager, den først kom ud nu her, men nu er der det der corona-tider, og så skal man sådan først handle ind, og man skal handle stort ind igen. Så, men nu tog jeg chancen, og nu tog jeg en chili den her gang. Og I kan lige se, hvad det er for en. Jeg vil lade det sikkert ud, det hele. Det er den her. Det er sådan mere til til sådan noget grønt, til at putte på maden og sådan noget, så det giver lidt smag. Så jeg tror ikke, det er sådan. Den er måske stærk i det. Jeg kan lige vise det. Ja, det her på bordet her. Den er måske lidt stærk i det, men se, der er sådan lidt rød dernede. Det er måske fordi, den er dårlig eller sådan noget, ikke? Men min mor vil gerne have de sidste her til hendes mad, så det får hun da lov til at få derefter. Og jeg har noget mælk og noget banan, og så har jeg noget mere mælk her. Så jeg er så vildt med mælk, jeg drikker ikke så meget mælk, så... Men nu når der er sådan noget chili noget her, så tror jeg godt, at jeg kan lide mælk. Nå, guys, jeg må sgu i gang og få det overstået, kan man sige, så jeg ikke skal sidde og sige, og jeg har ikke lavet videoen og sådan noget, så... Nu må vi få lidt sjov ud af det her. Eller nu skal jeg bare huske, at jeg ikke skal drikke vandet her, fordi ja, nu har jeg hældet noget chili ned i, og lige skyllet dem lidt. Så. Sådan her, guys, tænker jeg. Nu har jeg den her i hånden her. Nu går det sgu snart løs. Jeg tror lige... Jeg åbner den her banan. Nu går jeg forkert af. Jeg åbner lige den her banan her. Så har vi sgu også en banan. Skal vi få den i munden? 3, 2, 1. Tusind tak for jeres subscribe, abonnenter. Tusind tak, fordi I følger. Og husk at like den her video her. Og jeg tror ikke, jeg kommer til at sige mere i den her video. Og så slutter det bare sådan random, indtil at det bliver for, måske for meget, hvis I brænder for meget. Så yes. Husk, jeg gør det her for min skyld, så det er bare en god ting, jeg gør det her med at spise en chili. Og den, jeg kommer ikke til at tykke i den eller noget, tror jeg ikke. Nu må vi se. Måske jeg lige tykker af den lidt. Ja, det er jo jeg sådan kan mærke det i min hals, jeg ikke har fundet ind endnu. Så jeg bestemmer selv, hvornår og hvor længe, at den her chili er inde i min mund. Så det kan være lidt 1 sekund, 2 sekund, 3, 4 sekund. Så jeg ved ikke, måske kan det være, at jeg tager sådan en timer op, hvor lang tid jeg kan have den, tror jeg ikke engang. Men i hvert fald, skål derude, guys. Skål. For en chili her.
Der er ikke noget smag endnu. Og så var der sikkert der, hvor det kommer. Okay, jeg kan godt mærke det nu. Jeg kunne lige mærke det sådan lige. Woof! Nu synker jeg der. Og jeg kan godt mærke det lidt i min hals. Men den er ikke slem endnu. Men jeg kan godt mærke det. Skal jeg prøve at tage en mere? Skal jeg lige tage en mere? Den er ikke så slem. Nå. Og så stikker den lige om den, så brænder det. Der var noget. Nej, jeg spiste. Altså, jeg kan godt mærke det sådan lidt hernede. Jeg prøver at tage sådan en kæmpe en her. Det brænder nu. Det brænder. Okay. Det er stærk. Jeg ved ikke, om en banan hjælper. Glem hvad jeg sagde, da jeg startede. Glem hvad jeg sagde. Jeg vil snart mærke det. Det brænder i min tunge, mand. Jeg mener det, guys. Det brænder. En fucking tone. Og det er ikke noget, jeg siger. Hvad så, jeg har spyttet det ud. Det brænder. Jeg tror, jeg skulle have haft det. Det brænder stadig. Jeg tror, jeg skulle have haft det. Mere i munden. Min kæft. Okay. Jeg tror, at de andre gange, hvor jeg bytte det, det var, at jeg ikke ramte det rigtige sted. Jeg kan begynde at lide mælk. Jeg tror, jeg ramte lige der, hvor det stærkeste sted var. Altså, det var ikke sådan helt vildt stærk, men alligevel stærk, men ikke sådan kæmpe stærk var det. Men alligevel, det brænder bare helt vildt i min mund nogle gange. Lige her ude i læberne her. Det er nogle gange, hvor jeg tror, er det væk, det der er stærkt noget? Eller, for nogle gange, så forsvinder det lige 2 sekunder. Og ikke engang kan snakke, hvor min mund, hvor min læber. Jeg rører min næber, går der brænder det. Hej og velkommen til. Det går helt godt. Det er svært at snakke. Når jeg rammer og mine læber, går det ondt.
det sviger. Det sviger. Men det er ikke sådan. Okay, det er kun nogle gange. Det er kun nogle gange, hvor det lige går fucking ondt. Ja. Eller det går ondt, men det brænder helt vildt. Det har brændt det. Jeg kunne måske godt have taget lidt stærkere chili, men det kunne måske være til næste. Jeg skulle have haft den der, jeg skulle, mere i munden. Jeg skulle have haft det her mere chili i munden. Det var ærgerligt, fordi ej, men det, det var så stærkt lige til sidst. Og da jeg havde det i munden, så kunne jeg simpelthen ikke have det med i munden, guys. Fuck. Men det er ikke sådan, jeg græder eller noget. Det er bare min mund. Der var chili over det hele på munden. Så når, hver gang, når jeg åbner, eller når jeg snakker, og det er bare, når jeg rammer læberne og sådan noget, guys. Hver gang, når jeg tror, det er ved at blive bedre, så er det ikke et bedre, fordi når jeg lige lader mig snakke i et sekund, kan jeg mærke det 2 sekunder efter, at det brænder. Kæft, det brænder i min læber, mand. Jeg ved ikke, om man kan se det på min læber også. Forskel før. De ser lidt mere orange ud, der min læber. Rigtig noget. Men i hvert fald, guys. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så mine videoer. Og tusind tak, fordi jeg følger min kanal. I abonnerer, og I følger den, og I liker, og skriver alle jeres kommentarer og lidt lækkerier. Og jeg fandt endelig stedet her, hvor det er stærkt. Så i hvert fald, guys. I må have det lækkert. Og hvis den her får 100 likes. Ej, lad os sige 200 likes, så kommer en mellemstærk chili video. Jeg vil gerne prøve sådan at græde lidt, hvis jeg kan. Så det var ikke så slemt, men det var okay, det brændte lige lidt i munden. Så hvis jeg får 200 likes på den her video her, og hvis det går alt for hurtigt med at få 200 likes, så må jeg nedskrive op på 500 likes. Men i hvert fald, hvis der går sådan en lille uge, og jeg allerede får 200 likes, og det tror jeg bare ikke, det gør, men hvis jeg får 200 likes inden for en uge, så bliver det, så skal I op på 500. Så 500 likes, eller